Den nyudnævnte Florø-spiller Lovren Kalaku kan repræsentere Kosovo på landsholdsniveau, og det er en mulighed, han er meget åben over for. Den 19-årige offensivspiller Lovren Kalaku har for nylig taget skiftet fra Greve i den danske anden division til Florø i den næstbedste norske række. Det tidligere Lyngby-talent har et klart mål om at løfte sit niveau og videreudvikle det talent, han besidder. Hvis det lykkes, så kan et nyt mål måske blive opfyldt. Lovren Kalaku har rødder i Kosovo og kan derfor repræsentere landet på landsholdsniveau, og det er han åben for. Det er ikke fordi, det er sådan, og jeg bare lige kommer ind på deres landshold, men det er ikke et land, hvor de allerstørste stjerner render rundt, siger Lovren Kalaku til bold.dk-. Hvis jeg kommer til at spille regelmæssigt og gør det godt i mine kampe, så tror jeg, mulighederne er rigtig store. Så jeg skal bare arbejde hårdt og krydse fingre. Niveauet er temmelig højt i Florø, og jeg ved, og der vil blive holdt ekstra øje med mig heroppe, fordi niveauet er relativt højt, siger han. Lovren Kalaku kan også spille for Albanien, og det var der snak om allerede, da han spillede i Lyngby, men nu gælder det altså Kosovo, som først i foråret 2016 blev godkendt som FIFA-nation. Men overvejelserne omkring at spille for Kosovo er ikke nødvendigvis helt nemme for Kalaku, det er selvfølgelig meget svært. Jeg er født og opvokset i Danmark, som jeg elsker, og jeg savner det også allerede, siger Kalaku. Min familie kommer fra Kosovo, og jeg har været der hver sommer hele mit liv, så det er også et land, der ligger mig meget nært. Jeg har et specielt forhold til begge lande, så det er selvfølgelig svært. Men det er selvfølgelig et ungdomslandshold til at starte med, så jeg bliver ikke låst, siger han. Lovren Kalaku har spillet 2 førsteholdskampe i Lyngby, mens han i løbet af det seneste års tid har spillet i Hæk og Greve. Nikolaj@bold.dk Streaming af topfodbold fra Premier League, La Liga, Superligaen og Europa League. F2 ugers gratis adgang nu af Nikolaj Skovsgaard til FN.